Hej allesammen, velkommen til den her video. I dag skal vi bare fucke lidt rundt i flymål og måske klare et hejst. Det ved vi. Måske Pacific Standard, det sidste hejst. Men ja, ellers så skal vi bare flyve rundt på min presser og lave en skyt. Nom nom nom. Nej! Fuck, du var tæt på det der. Okay, det her, det var en god start på dagen. Starter med næsten at lande op på et fucking hus. Hvor fanden, hvor mange etager har det her lort egentlig? Okay. Men ja, jeg har police. Okay, det her, det skal vi synes lige prøve en gang til. Det var synes sindssygt. At jeg fucking var ved at lande oven på det der stykke boss. Wow. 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 Pichave. Wow. Hallo, jeg startede med, da jeg startede videoen nu, ikke også? What the fuck? Der ventede, så startede jeg med jeg næsten. Jeg har spillet det her race i sådan 20 minutter, så får jeg kun 2.000. Og det var sådan 6 maps. Jeg havde sådan noget, mand. Jeg var også pænt dårlig til det. Hallo, jeg startede med så videoen ud, ikke også? Eller startede videoen, så var jeg fucking tæt på at lande. Eller jeg landede ovenpå dem, jeg var tæt på at lande ovenpå huset selve. Så flyver jeg så væk derfra, så lander jeg ovenpå et andet hus. Jeg har lyst til at lave en video med, hvor jeg laver stunts igen. Det er jeg vil lave nu. Nej, jeg landede op igen, så kørte jeg ned. Og jeg fløj ned. Jeg bakkede ned med min oppressor. Jeg bakkede ned med min oppressor, men jeg mistede ikke noget liv. Og jeg landede sådan nærmest på hovedet. What leg? What the fuck? Der er sådan en flyvende ting. Og der var altså ikke noget under den. Skal lige. Ja, vi starter med at komme i fuld fart her. Så giver vi bud, og så tog vinger. Okay, det var for lidt. Prøv lige igen. Måske her. Prøv her. Nej! Satan, vi skal nok tættere ud. Vi skal komme sådan her. Nå. Yeah. Jeg er inde i Mathias' bane. Nej! Ikke dig, Mathias. Ej, shit. Så lander jeg kraftigt med. Nej! Nej! Ja. Shit. Fuck, jeg var tæt på at lande. Hvor små lige nu, der er landet oppe på. Okay, jeg starter en video om 3, 2, 1. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave motorcykelstunts igen, hashtag 2. Nej, jeg var tæt på at lave det mest. Jeg har fucking kender godt det der, hvor der er sådan to ovenpå, hvor der er tit nogle online, der laver, eller sådan nogen, der laver stunts på det. Det prøver jeg at lande ovenpå. Jeg er altid mega tæt på. Så måske hvis jeg gør det her. Så kan der altså boost. Ej, så røg jeg kraften for langt. Shit, man. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit, oh shit. Jeg overlod det. Jeg skal lige finde et sted at lave et stunt. Jeg går til mit hus og laver det der stunt, hvor jeg lander om på taget igen. Ja. Så. Kan jeg bare ikke, eller hvad?
Det var da irriterende. Pichave. Jeg gjorde det! Men så er jeg selvfølgelig ikke min motorcykel med herop. Fuck. Hvad gjorde du? Jeg landte herop, men så er min motorcykel ikke herop, så du var selv med min mand. Hvordan? Jeg må op på sådan en tag. På at gøre min bane, og så kan du se det. Men jeg er i gang med at lave en video. Jamen, så gør min bane, mens du laver en video. Så, starter. Ej, det var tæt på. Nej, jeg er altså så tæt på. Kan man ikke lave rullefald ud over? Inger! Got a million of faces. Du var faktisk tæt på den her. Ja, jeg er altid fucking tæt på. Jeg var tæt på. Jeg var også tæt på. Jeg kan mærke det nu, det nu, det nu, det nu, det nu. Okay, det var ikke nu. Det var ikke nu. Nej, så falder jeg den. Kæft, den er dårlig til at dreje op luften, sådan nogle presser her. Okay. Ej, jeg skal lige ud og spise. Jeg kommer tilbage nu der. Fuck det. Kom, du går også med glemme på din kran her. What? What? What the fuck? Guys, jeg landte ind i kranen. Jeg landte fucking ind i kranen. Fuck, hvor sindssygt. No. Okay, guys, det må jeg indrømme. Det var fucking sygt. Prøv lige at se. Og endda på first try. Men det var da sindssygt. Okay. Hvad fanden skal vi... Prøv lige at overveje, at jeg fucking landet. Det havde jeg fandme ikke regnet med, at jeg kunne. Spørgsmålet var, hvordan jeg kom ud over nu. Måske gå her. Wow. Guys, seriøst. Det der, det var nok en af de sygeste stunder, jeg har lavet i lang tid. Hvad skal det næste være? Sådan der. Mission complete. Okay. Den her mission er vist også på en måde completed. Vi kan ikke komme ud længere op.
ikke også? Godt lige lande på det H herovre, ikke også? Gas, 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 gas. Ej, okay. Okay. Fem nye golfbanen. Så er jeg kraftig med first person. Well. Han skulle i svømme her. Yep. Hallo Benjamin, jeg kører min oppressor, ikke også? Så skulle jeg lande oven på sådan en kran, ikke også? Den her kran. Så landede jeg ind i den. Altså den kran der, så kører jeg, så lander jeg bare ind i den, så jeg kan køre den. Ja. Også det. Wee! Der er kran alarm. Hænder. Døj, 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 døj. Jo, det er tæt på at lande. Og så rammer jeg fandme ikke. Ej, så flyver den ikke. Du ved godt, jeg optager en video. Ja. Åh, jeg tror sådan, at den her video er slut. Men sorry, hvis den var lidt kedeligt, jeg bare sådan gjorde det samme her med den her. Det er ret godt nu kedeligt, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skulle lave. Jeg har bare lyst til at lave en video, så... Fedt. Se, så er der også blod der. Ja, yeah, visse var i 02. Hvad? Oh, nej. Eller lad os bare sige jo. Lidt. Væseværige 022. Han skal spise, tror jeg. Jeg er som en raket i luften. Okay, jeg er lige bestemt mig for, at jeg skal lande oven på den der. Hvis det var på træen, havde jeg nok sagt, at det var et eller andet måtte. Så det ligner fandme et eller andet... mærkeligt det her. I landing on here. No fucking way. I know it. Det er dumt. Hvad for en? Ja, jeg synes det er dumt. Det er jo bare... Det er et nattesyn, der bare ligner noget pis, som de har givet 70.000 for.